God mandag aften. Det her er en Netflix-video. Bare en lille kort en. Jeg har lavet sådan en live-optænding. Den tæller højt op meget unormalt hurtigt. Altså man får mange subscriber hver mulig minut. Det er altså flere millioner om året. Nu har lige den tændt. Jeg tror en, der har lidt sjov med at følge min YouTube-kanal. Med et par 100 falske YouTube-konti. Men jeg ser stadigvæk den her The 100, det har jeg altså gjort 3 måneder snart. Men jeg ved ikke, hvorfor det tager så lang tid at komme igennem den her. Det er altså også fordi, jeg laver alt muligt andet. Jeg laver videoer og sådan nogle ting. Jeg sidder og kigger på det her hele dagen, jo. Jeg er nået til sæson 6, episode 7. Men der er jo hele tiden, jeg bliver aldrig færdig, fordi der er sådan også bare 8, 9, 10, 11, 12 og 13, så jeg mangler både. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jeg mangler 7 episoder, så det kan jo tage mange dage nu. Fordi nu klokken, den er snart 9:30. Og jeg er træt også nu, og derfor gider jeg ikke at uploade lige nu. Jeg kan lige lave sådan en Netflix-video om klokken 12 om par timer. Jeg vil lige se nu. Så lige hente nogle kiks. Jeg har ikke nogen... Jeg har ikke nogen pasteller eller gajoler eller slik eller noget, det er også meget godt, fordi... Ej, det er ikke meget godt, men jeg æder det bare, hvis jeg har det. Jeg skulle købe nogle æsker lakridspasteller, som de her. De er tomme, de her. Der er kun 23 gram slik i. Det er forskellige gajoler, det er Lidl's discounts. De har de der stærke. De er gode, de her, som jeg her. Men de alle sammen smager okay. Og det er gajolerne her. Jeg gemmer de tomme mæsker for sjov skyld. Jeg skal bare lige have en smule kiks. Så det skal bare lige være en kort video. Jeg vil hoppe tilbage i seng nu, for jeg gider ikke. Jeg skal bruge 10 minutter nu til at sidde og uploade det her. Det har jeg gjort hele dagen nu. Så jeg gemmer lige den her video. Så i et par timer der, fordi jeg gider ikke mere nu at sidde og uploade. Det er derfor, jeg er så træt hele tiden, fordi jeg får ikke tid til at bare ligge og slappe af nogle timer. Så der er kommet, der var 253, så er der kommet en mere, 254. Men jeg vil gå i seng nu og slukke lyset.